hans sidste tur. Efter 40 års tjeneste skal han aflevere sit livsværk og gå på pension. Den lille maskine flyver nordpå, over et enormt polarøde landskab, Nordøstgrønland. Et barsk land, hvor temperaturen daler til under minus 50 grader om vinteren. Et land, hvor mennesker kun kan eksistere på naturens betingelser. Orlogskaptajn Mogens N. Guldbrandsen, af sine folk kun kaldet Gulli, skal op og tage afsked med en af verdens mest specielle militærenheder, slædepatruljen Sirius. Forskellige, men motivationen til at blive Sirius-mand er ofte den samme. Det er unge mænd, der vil prøve, hvor meget de magter i en ekstrem situation. Henrik Lassen er en af dem. Oplevelsen i at komme op og lave noget, som andre ikke har prøvet, eller ikke så mange har prøvet før. Og så er det nok det der med at se, hvor meget man selv kan holde til. Prøve sig selv lidt af. Altså, det er jo ikke noget, enhver går hen og melder sig til. Det er ikke Gabriel Jensens ferierejser, I skal afsted med. Det er Sirius. Tingene skal være i orden. Og det er tilladt at tænke selv og bruge hovedet. Den, der har lavet den, har virkelig dårlig samvittighed. Den skal laves om. Allerede på Holmen i København lærer de nye folk, at alt har en funktion. Alt de gør får senere direkte konsekvenser. Ødelagte kasser betyder tab af livsvigtige forsyninger. Og er tørfiskene for små, kan 11 sultne slædehunde ikke arbejde optimalt, når det gælder. Hvor ligger alt brugt henne? Okay. Sæt dig ned. Myggen. I hundredvis af stednavne skal læres udenad. Hvis kort og kompas tabes under en snestorm, er det vitalt at vide, hvor der ligger et forsyningsdepot. Der optager 6 unge mænd om året. Alle sergeanter. Alle trænet i arktisk overlevelse. De er udvalgt efter fysiske og psykologiske prøver. I år fandt man kun 5 egnet. De sendes til Nordøstgrønland om sommeren og skal gøre tjeneste 24 måneder uden mulighed for at komme hjem til familie og venner. August. Solen er oppe 24 timer i døgnet, og sælerne er nysgerrige. Sælkød er glimrende hundefoder, og man skyder nogle stykker. Alle andre dyr er fredet, og det er muligt at komme meget tæt på. Dyrene har aldrig set et menneske før. For de nye folk, der netop er kommet op, er det en ufattelig stor ødemark.
det konstante sollys flyder dage og nætter sammen. Ugedage og datoer mister enhver betydning. Alt opleves nyt og ukendt. Som de andre nye folk skal Kenneth Nielsen vende sig til ensomheden. Der er meget, meget flot. Mange farverne her, de er meget mere klare. Det er ligesom, altså, luften den er sgu ikke så tyk af alt muligt snavs. Der er bare store ting hele vejen rundt. Og så kommer billedet af det der landkort, og vi har hele østkysten. Og så er der bare ubeboet. Der er jo kraftigt med ikke et øje. Slædepatruljen Sirius opererer i Grønland. De opretholder den danske suverænitet 1000 km nord for polarcirklen. Patruljeområdet strækker sig over 16.000 km øde kystlinje. Hovedkvarteret, Daneborg, er placeret midt i området. Sirius består af 12 unge mænd og et par officerer. Men det er en meget atypisk militær enhed. Den mest erfarne på et slædehold har kommandoen, uanset rang. Ingen bærer gradstegn på uniformen. I øvrigt er påklædningen valgfri. Alle behandles ens. For eksempel kører den øverst befalende på Daneborg selv de hårde vinterture med hundeslæde. Det er de specielle betingelser, der har afstukket patruljens dagligdag. På mange områder er Sirius i dag et produkt af den brogede samling mænd, der ved tilfældighedernes spil kom til at føre krig i Nordøstgrønland. Ili Knudsen blev skudt af en tysk enhed, som hemmeligt blev landsat i Nordøstgrønland under 2. verdenskrig. Kender man vejret her, kender man det også døgn senere i Europa. En vejrstation var af vital betydning for tyskerne. I al hast blev en håndfuld danske fangstmænd i Grønland udnævnt til soldater. Udstyret med jagtrifler og hundeslæder gik det til angreb, og ved en række dramatiske aktioner lykkedes det at nedkæmpe den tyske landgangsenhed. Det var en krig, hvor hundeslæder og arktisk erfaring vandt over egentlig militær slagkraft. Erfaringerne fra Polarkrigen bliver brugt, da den danske forsvarsstab i 1950 i dybeste hemmelighed iværksætter Operation Resolut. Folk og hunde bliver sat i land ved Jongsund for at opbygge en militær enhed i det ubeboede Nordøstgrønland. Først år senere finder offentligheden ud af, hvad der foregår. Den kolde krig er under optrapning. Interkontinentale atomraketter vil i tilfælde af Ragnarok skulle flyve over området. Men for folkene, der skal opbygge Sirius, handler dagligdagen ikke meget om den voksne terrorbalance. De har rigeligt at gøre med at lære landet at kende, gøre sig erfaringer om slædekørsel og overleve i en ødemark, hvor eskimoerne opgave eksisterer for flere hundrede år siden. Opbygningen af Sirius sker ved en særlig blanding af pionerånd
og foragt for pædagogik på den ene side, og respekt for hver enkelt mand på den anden. Orlogskaptajn Guldbrandsen, Gulli, bliver manden, der får patruljen til at fungere. Sirius er navnet på den klareste stjerne i stjernebilledet, den store hund. Og den grønlandske slædehund er fortsat hele grundlaget for patruljen. Barsk og hårdfør i familie med ulven. Den klarer nemt ugelange snestorme og temperaturer på minus 50 grader. Er folkene helt afhængige af hundene. Hundeslæden er det ultimative transportmiddel heroppe. Helikopterer løber tør for brændstof. Sneskuter går i stykker. 11 stærke slædehunde bryder ikke ned samtidig. Selvom man mister 2-3 hunde, kan de resterende uden problemer trække slæden. Som kampenhed kan to mand ikke stille meget op. Pistolen og den sværkalibrede riffel, som de altid har med, er til personlig sikkerhed. Der er isbjørne og moskus, når man mindst venter det. Men Sirius skal udføre sin opgave, overvågning, fordi mænd og hunde kan bevæge sig og overleve, når al moderne teknik må give op. Hovedkvarteret for Sirius, Daneborg, er nerven i patruljens arbejde. I den korte arktiske sommer fødes den kommende generation af slædehunde. Så længe de valpe, får de lov at løbe frit på Daneborg. Et specielt samfund bygget til det hårde klima. Daneborg ligger isoleret, hundredvis af kilometer fra den nærmeste by. Derfor er alt bygget med henblik på at klare tingene selv. Ofte må man grave sig ud af bygningerne under polarstormene, og bygningerne ligger bevidst langt fra hinanden. I tilfælde af brand er et hus borte på få minutter i en snestorm. Vandet fryser, inden det kommer ud af slangen. De nye folk skal få Daneborg til at fungere. Der er kun dem selv til det. Det er en meget bevidst holdning, at alle gør alt. Det er en måde at undgå splid og klikkedannelser på. Ingen har et bedre job om sommeren end de andre. Gang på gang får de nye folk demonstreret, at Sirius er teamarbejde. Der er ikke mange faste regler, men derimod et næsten ufravigeligt normsæt. Intet arbejde er færdigt, før alle er færdige. Man kan alt, bare man prøver. Efter 4 uger har også Henrik Lassen fået et indblik i Sirius-filosofien. Den arbejder sgu døgnet rundt her. Den første måned, der sover man altså ret så godt om natten.
Og så er det en meget sammentømret en her. Altså, folk hjælper hinanden, selvom man hele tiden har fornemmelsen af, at det er de gamle, der ved bedst, ikke? Det er det også. Der er en masse rutiner, der bliver overarbejdet. Det er helt i orden. Altså, det bliver også min tur til at være ham, der ved nogle gange. Gammel mand lærer ny mand. Det er det grundlæggende i uddannelsen. Men sommerens arbejde på Daneborg er også en tilvænning til at intet må overlades til tilfældighederne. Banale fejl eller sjusk kan få drastiske konsekvenser, når den nye mand står alene ude i ødemarken. Sjusk og fejl tolereres ikke. Ikke engang i småtingsafdelingen. Den gamle mand, Ib Christensen, indrømmer gerne, at de nye holdes til ilden. Jo, altså, man laver en slags indoktrinering på den nye mand. For det er, man har lært det på en måde, og den giver mig videre, for det, den ved mig, den virker. Og så er det selvfølgelig op til den nye mand, når jeg overtager efter et år, at sige, jamen det har jeg lært af den gamle, og de andre, de har gjort sådan og sådan. Er det noget, jeg kan bruge? Og så vil jeg så prøve at flette det ind, og jeg bruger selvfølgelig nogle små nye ting det næste år, når jeg så bliver gammel mand. I midten af august venter alle på Daneborg på årets begivenhed, skibet. Efter gammel tradition skal forsyningsskibet hilses velkommen med en bombe. En salut for, at det lykkedes at komme gennem isen. Forsyningsskibet er specielt bygget til sejlads i svær is. Og der er helikopter ombord for at lede skibet sikkert gennem den evigt drivende is. Selvom sommeren, hvor gennemsnitstemperaturen er omkring 5 grader, kan vejret pludselig skifte. En hurtig snestorm i august er ikke unormal. Midnatssolen gør, at der kan arbejdes døgnet rundt. Men det er en meget hektisk tid for alle på Daneborg. Forsyningerne skal i land hurtigst muligt. Sirius har altid forsyninger til 2 år ad gangen. Det sker, at skibet må opgive at komme frem.
har den oven på. Nej, jeg vil have den ved siden af. Tre ved siden af en anden, Titus. Jo, okay. Og selv i godt vejr er der konstant vagt på broen, når de 125.000 liter brændstof bliver pumpet i land. Iskorser kan nemt rive hul i slangen fra skibet. Jubi, saft. Det er det gamle saft. Så snart forsyningerne er i land, skal det andet led i forsyningskæden fungere. Der skal lægges depoter ud til vinterens ledeture. I et område større end Vesteuropa ligger hytterne spredt som livsvigtige depoter for sledeholdene. Sirius bruger særligt udvalgte piloter til depotflyvningerne. De skal flyve tusindvis af kilometer og få folk og gods sikkert ned, direkte på klippegrunden ved hytterne. Men gang på gang går det godt. Og ved en af hytterne er der pludselig mennesker. Britiske videnskabsmænd på ekspedition, strandet på grund af dårligt vejr. You're insured for 400,000. Sirius er politimyndig over det enorme område, og i disse år kommer flere og flere ekspeditioner til Nordøstgrønland. Sirius yder assistance og hjælp. Et nyt aspekt i patruljens arbejde, som er med til at ændre dagligdagen i forhold til det oprindelige formål. Ja, Juniorbu. Ja. To klinger til Juniorbu. Ja. I mellemtiden er man løbet i vanskeligheder på Daneborg. Det blæser, og isen trykker ind gennem sundet. Det er svært at styre prammene. Men hvad værre er, det begynder at regne voldsomt for første gang i 40 år. Hundene lider i regnen. De har svært ved at holde varmen med gennemblødt pels. Det er umuligt at tage 75 hunde indendørs, men tæverne og valpene må hjælpes. De hårdest medtagende kommer indendøre og får en lækkerbisken for at blive kvikket op. Ja, hvor er vores sekundanspakke? Den første af tasken. Det ligger oppe i den dropkasse deroppe, hvor dem skulle sende hjem ligger. Jeg smed dem altså op i den kasse. Efter flere døgns hårdt arbejde er pausen velkommen. Men en mand, kokken, har fortsat 14 timers arbejdsdage. Tjansen går på skift en uge ad gangen, og Gorm Andersen er ingen undtagelse. Han har aldrig lavet så meget som et spejlæg tidligere, og nu forventes det, at der serveres morgenmad, frokost med fire lune retter, eftermiddagskaffe med kage, to retter aftensmad, samt det løse. Den, der klager over maden, overtager omgående kokketjansen. Udover det praktiske, I alle skal have mad, er det også en måde at måle en ny mand på. Giver han op, siger det noget om, hvordan han kan reagere,
når han om kort tid står alene i ødemarken. Kold og træt, og ude på marginalerne af, hvad han kan klare fysisk og psykisk. Og mor, hun gør mig meget. Hun gør mig meget. Hun gør mig meget. Ingen kritiserer med et ord Gorms mad. Og Gorm maler ikke et ord om ømme ben og underskud af søvn. Hans kokkeuge afsluttes lørdag nat med total rengøring af køkkenet. Efter en uge her i køkkenet, så får man dårlig samvittighed over det, man har sagt til sin mor. Man er kommet til spisetiderne, og ja, hvis man har det, så er man bare gået igen. Det må jeg nok sige, altså. Tid er den arktiske sommer forbi. Slæderejserne skal i gang. Grundlaget for det hele, hundene, holdes hos Sirius i orden året rundt. Sirius har fremavlet en stor, tung hund. En han vejer op mod 50 kilo og et stort muskelbundt. 11 hunde trækker med lethed 500 kilo slæde og 2 mand på slæb. Men det er ikke kæledyr. De ville omgående kaste sig i dødeligt slagsmål, hvis de blev taget af kæderne. De er rå og stridbare over for hinanden, men i modsætning til eskimoernes hunde, opdraget til omgængelighed. Mænd og hunde knytter sig ofte meget tæt til hinanden. Thomas Rasmussen ved, hvor svært det er at forlade sine hunde. På et eller andet tidspunkt bliver hun jo pisse træt af sin makker. Og der er altså ikke en anden en, at gå ind og snakke med, så er der hunde. Og så får man altså... Man lærer dem at kende, og det bliver bare ens bedste venner. Jeg ved, at enhver fugt, der forlader det her år, det sidste, han siger farvel til, og det, han venter til aller sidst, når han siger farvel til, det er sin hunde. Og ja, dem spørger man nok aldrig rigtig sagt farvel til. Men hundene bliver aflevet, når de er 5 år gamle. Ellers bliver der alt for mange gamle, udslidte hunde. Som en særlig gestus afpelses de bedste. Et varigt minde. I begyndelsen af september må både dyr og mennesker forberede sig på vinteren, der snart lukker landet. Fra Ellerø i den sydlige del af området sejles der ud med forsyninger til hytter sydpå. Allerede nu lægger den første nye is sig på fjordene, og folkene begynder at få travlt for at nå de mange hytter. I 20'erne og 30'erne drev danske og norske fangstmænd jagt heroppe, og de gamle hytter ligger her endnu mange steder. De er holdbare, men ofte smadrer isbjørne hele hytter, fordi de kan lugte mad. Det er ikke nogen herregård, men ideelt til at lægge et depot i, og et sandt slot, når man kommer i forrygende snestorm. Og
som gammel skik byder fyrster hyttebog. Man opgiver stadig navne og rutter, så det er muligt at spore folk. Har der været nogen? Ja. Hva? Ja. Der har ikke været nogen ekspeditioner? Hvad er det? 33. var stedet her lidt her. Om det var bare, vi skulle se her. Ja, det var fordi så kan det være, de er langs kysten. Nej, det ikke. Okay. Og som altid sættes tændstikker parat, så en mand med forfrysninger kan få dem op af æsken. Uden mad og hundefoder har en patrulje ikke en chance om vinteren. Og de kraftige buer skal sikre forsyninger mod isbjørne. Nu er alt parat til den kolde tid. Kombinationen af vind og lave temperaturer er det værste. Den relative temperatur kan komme ned på minus 70 grader. Det er næsten umuligt at være ude. I løbet af få minutter er ubeskyttet hud hvidt og følelsesløst af kulde. Men det er nu, at slæderejserne skal i gang. På Daneborg gør man de sidste forberedelser. Hver slædehold bygger sin egen slæde. På den måde kan håndværket videreføres fra gammel mand til ny mand. Og hver mand laver sin egen hundepisk, helst af regnesæl, som gør smidig. En Sirius-slæde bygges helt uden brug af søm og skruer, og alt laves i hånden. Den, der har lavet sin egen slæde, kan også reparere den igen. Ved at lave alle sammenføjninger med surringer, opnår man en slæde, der kan vrides voldsomt, uden den går i stykker. Slæden ligner ikke en eskimo-slæde. Den er opfundet og videreudviklet af Sirius til at tåle hårde belastninger i månedsvis. Som noget af det sidste klippes hundenes puder. Ellers kan de komme til at døje med is, der irriterer mellem trædepuderne. Hundene skal på en hård tørn. Derfor vejes de, for at kunne holde øje med, hvor meget de taber sig undervejs. Han vejer mere end Charlie, tror du ikke? Og endelig er man parat. På en dag med klart vejr og minus 42 grader, skal Jan og Jens afsted. En sidste briefing om ruten og de farlige steder. Og endnu en påmindelse om, at virkelig mod handler om at kende egne begrænsninger og indrømme sin egen angst. Ellers begår man dumheder. Nordholdene hos Sirius flyves helt op til Kap Jesup Morris, verdens nordligste landfaste punkt. Herfra er der kun få hundrede kilometer til Nordpolen. Nu skal der passe på, at de der kort snyder, fordi det er luftfotografier, der er klippet sammen. Thank you.
klart, jeg er urolig en gang imellem. Og vi er jo ikke trænet, når vi kommer op. Vi har en god fysik, og vi tror der og mener, at vi har valgt de bedste psykisk. Men du lærer det først heroppe. Du lærer det først det andet år, når du er gammel med og har ansvaret for din marker og din spand. Så først lærer du det. Skal du gøre det selv? Klare det selv? Der er ingen, der kommer og hjælper dig. Men det er formentlig og forhåbentlig derfor, man søger op. Det er for udfordringen. At være sig selv. Det er det hele drejer sig om. Det er det årlige. Selvom vi skriver 1990. Efter mange timers flyvning lander det lille fly på isen. Men det bliver kun holdende få minutter, ellers fryser motorerne sammen. Jan og Jens og deres 11 slædehunde er der nu 3 måneders kørsel for at nå hjem. De skal tilbagelægge en distance som fra Danmark til Italien. Deres eneste kontakt med omverdenen er radioforbindelse med Daneborg. Når den virker. Ellers må de klare sig selv. På en normal dag kører de op til 10 timer, og de holder kun stille nogle få minutter ad gangen. Kulden bider med det samme, når de står stille, og de holder konstant øje med hinandens ansigter.
En hvid plet er en første grads forfrysning, og man mærker den ikke. Bare den opdages, er det ufarligt, men kulden er en farlig størrelse, fordi man intet mærker, før det er for sent. Og så skifter vejret. Det kan ske i løbet af få minutter. Enten skal der teltes med det samme, eller de forsøger at nå en hytte. Ældstemanden Jens træffer beslutningen. I en nødsituation væltes leden om på siden, og begge mænd kryber sammen i en ydersovepose for at holde varmen. I patruljens tid er en mand frosset ihjel, og to mænd er sendt hjem som invalide efter svære forfrysninger i fødderne. Slæder lidt, Sirius. Slæder lidt, Sirius. Slæder lidt, intet hørt. Alle positioner opgives i koder, og holdene kan omdirigeres undervejs. God aften, slæderhold 4. Jeg læser dig en 4 stykker. Hvad har du til mig? De første lyder som følger. Bravo, Solo, Charlie, Oscar, Foxtrot. Men radiomanden Jakob Wilner forsøger også at pejle sig ind på, om alt er i orden mellem de to mænd på et slædehold. Hvis slædehold ikke direkte kommer ind og siger, at der er nogle problemer, så kan vi altid mærke det på folkene, fordi vi går jo sammen med folkene til daglig. Og man kan mærke det på opkaldet, der kommer, eller på det, manden siger, at der er et eller andet forkert derude. Hvis han vil tale, så kan jeg selvfølgelig tale med ham, men derudover så har jeg ikke de store chancer. 117 Jens og Jan fortsætter mod syd. Efter ugers kørsel er både mænd og hunde trætte. Der er sure dage, hvor de kan vende sig om og se stedet, hvor de stod telt forrige nat. Starter igen den evindelige magtkamp. Hele tiden forsøger de at overtage kommandoen, og hver enkelt hund skal mærke, hvem der bestemmer. De kan næsten ikke mærke slaget gennem den tykke vinterpels. Det er den psykologiske effekt, der tæller. Så går det lidt igen, men den smule tæsk var vist ikke alvorligt ment. Hundene stopper, og de holder øje med reaktionen fra Jens og Jan. Men der er også dagene, hvor alt kører. Dage, hvor mændene på et slædehold kan opleve en frihed som ingen andre. For Jens og Jan er det dage, hvor tankerne flyver. Mange slædefubber sammenligner det med næsten en meditativ oplevelse. Man kobler fuldstændig fra, altså man tænker sig ud over det normale. Lige pludselig så tager man sig selv i, man står og skraldgriner ved siden af slæden. Man kan ikke huske, hvornår man sidst sådan sonderede terrænet. Jeg vil ikke sige, at man står og goler, men man står virkelig og tænker igennem ting og sager. Og det er det hele værd. Du er 2 mand og 11 hunde, og du har måske ikke set civile eller andre mennesker i 2 måneder. Der er ikke så meget at tænke på, end nu skal man have det her til at køre. Men man kan ikke have det bedre. Man har alt.
At slå telt er dagens højdepunkt. Hundene skal fodres, og mændene kan hvile sig. Alt er dybfrosset, men teltet er hurtigt varmt, når primuserne bliver tændt. Det sker, at to mand på et slædehold ikke går godt i spænd. Men rutinerne gør, at det alligevel fungerer. Og de fysiske omstændigheder gør, at konflikter er nyttesløse. De må og skal finde en løsning på eventuelle uoverensstemmelser. Jens og Jan er heldige. De har et godt kammeratskab og kender efterhånden hinanden så godt som et gammelt ægtepar. Det er lige før jeg kunne finde på at sige, at nu er det her bab. Hvad er det? Ja, det er en pige. Uha. Jeg kan ikke tåle at ryge. Ja. Godnat. Godnat, dog. Så godt. Tak i lige måde. Tak. Åh, for satan. Ligger på en skos. Ventetiden ofte lang. Hvornår dukker slædeholdene op i god behold? Palle Norit oplever for første gang som ny chef denne ventetid. Et efter et dukker holdene op efter mange tusind kilometers kørsel. De kommer efter slædeture, der forandrer folks personlighed, og de tager hjem med en oplevelse for livet. Langt de fleste har det svært med at komme hjem efter 2 år i Nordøstgrønland. Og kun få fortsætter inden for forsvaret. Det er ikke selvstændigt nok. Efter 40 års tjeneste skal Gulli også hjem. Som det aller sidste bliver der sagt farvel til hundene. Den sværeste dag i hans liv. Det er ikke mig, der har gjort det her. Det er dem, der har været her. Alle var lige. Alle tørnede om alt. Alle skulle kunne løse alle opgaver. Og det kan du ikke gøre med stjerner, der
på skulderen eller uniformen. Her er det personen, det er hvad han kan, og ikke hvad han siger, og ikke hans titel.